I dag, der vil jeg vise dig, hvordan du kan lave sådan et usynligt, åbent opslag med en maskesnor. Rigtig mange, de kan godt lide at lave det her opslag her med en tråd garn, og så sætte maskerne på pinden bagefter. Men nu når de her maskesnore her, de er kommet i spil, så synes jeg jo faktisk, det er meget, meget lettere med en maskesnor end en tråd, for jeg synes altid, det er super vanskeligt at få de her masker tilbage på pinden, efter de har været nede på en tråd, for jeg synes, det bliver trukket utrolig stramme. Jeg har flere forskellige videoer med åbne opslag, og der er flere på vej, fordi jeg synes, det er lidt spændende med de her åbne opslag, særligt lige nu, hvor det er så populært at lave de her foldede halskante, når vi strikker op fra og ned. Så lad os komme i gang. Du skal bruge den ene strikkepind, du skal strikke med, maskesnuren, og så skal du selvfølgelig bruge det garn, du skal strikke med. Sådan der. Garnet, jeg skal strikke med, det der skal danne maskerne, det går over pegefingeren, og maskesnoren, den går ligesom under tommeltotten. Og hvis du kender det italienske opslag, kunne man godt lige komme til at misforstå de to her lidt. Altså man kan godt komme til at blande dem lidt sammen. Det jeg godt kan lide at gøre for lige at have lidt styr på det hele, det er lige bare lige at give det herover et twist omkring langefingeren på højre hånd, sådan så at der ikke er noget, der bliver trukket eller glider. Det jeg så gør nu, det er, at jeg med min strikkepind skiftevis henter en maske over og under maskesnoren, og det er jo ikke en rigtig maske, i virkeligheden er det bare et omslag. Så prøv at se her, jeg starter med at hente under. Sådan der, det var den ene maske. Så henter jeg over, omslag, kan I se. Under, det er også bare et omslag. Så det er sådan set omslag, man sætter på pinden skiftevis nedefra og ovenfra, eller ovenover og nedenunder maskesnoren. Man kan, hvis man er bange for det travle op, så kan man starte med en opslagslykke. Jeg vil hellere være helt sikker på, at jeg ikke smider min strikkepind og bare holder på det hele, så ved jeg, at jeg er klar. Men hvis du er i tvivl om det ligesom kan holde, så start med at lave en opslagslykke med det hvide, eller med det hvide, med garnet, du skal strikke med, på pinden. Så er der ikke noget, der ryger nogen steder, og den opslagsmaske, den fjerner du bare bagefter. Nu ser I her, jeg er lidt i tvivl. Åh, hvad skal jeg? Jeg kan se i garnet, det kommer nedenunder min maskesnor, ergo skal jeg hente ovenover. Og hvis jeg så er i tvivl her, hvad gør jeg? Den er slet ikke låst fast på min maskesnor. Derfor så henter jeg under. Så når den ser sådan her ud, at den kommer nedenunder maskesnoren, så ved jeg, at jeg skal hente ovenover. Når den ser sådan her ud, så ved jeg, at jeg har hentet ovenover. Og så skal jeg hente nedenunder. Og jeg henter bare skiftevis. Ovenover og nedenunder. Og når jeg har så mange masker, jeg skal bruge, så er jeg klar til enten at strikke rundt, eller at strikke frem og tilbage. Og så kan jeg lave en foldet kant, og senere så kan jeg sætte de her masker på min strikkepind igen. Og det vil jeg også lige vise, hvordan. Så jeg strikker lige et stykke på den her strikkeprøve her, der jo ikke skal blive til noget. Men så viser jeg lige, hvordan at jeg sætter maskerne på pinden igen, når de nu har hængt hernede på maskesnoren. Det er nemlig mega nemt. Sådan. Se nu her. Nu har jeg strikket et stykke, og så forestiller jeg mig, at nu vil jeg gerne lave min foldede kant, så nu skal jeg have sat maskerne fra min maskesnor over på en strikkepind. Det er lidt forskelligt i forhold til, hvor blød maskesnoren er, og det kommer an på, hvad det er for en type maskesnor, du har købt. Jeg kan rigtig godt lide, og måske er det, fordi jeg er lidt af en fan af glimmer, men jeg kan rigtig godt lide de her gennemsigtige her med glimmer. Jeg er ikke sådan de der helt ensfarvede. Det er som om, de er en lille smule hårdere og lidt sværere at få på en tykkere pind. I det her tilfælde her, der sætter jeg det på en pind 3. Og det er, fordi jeg skal bare strikke min kant sammen. Så det jeg gør, så du hvad jeg gjorde? Der er sådan et hul her. Der stikker jeg min pind ind, sådan der, og jeg bruger lige et lille øjeblik på at være sikker på, at jeg har fået den sat godt på. Sådan der. Nu tror jeg, den sidder godt. Så prøv at se her, hvad jeg gør. Så skal jeg prøve at se, om jeg kan gøre det uden at... Vip! Nej, det var nemt. Var det ikke? Det var da vildt nemt. Og så skal jeg lige have den af. Det er så, hvis man har fået den sat rigtig godt på, knap så nemt. Det her, det er en gave fra Louise i Netgården i Hvalsø, tæt på Holbæk, tæt på Roskilde, ude i Savnlandet. Og hvad hedder det? Den fik jeg, da jeg var at holde kursus i montering, for jeg skulle lige netop bruge sådan en til at vise. Jeg havde ikke nogen, jeg har bare en til
indtil jeg fik den her, der har jeg bare brugt en helt almindelig wire fra min strikkepind til at gøre det her med. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig at prøve en af de her nye maskesnore. Jeg ved godt, jeg er lidt sent inde i maskesnor-gamet. Og så sagde Louise, ved du hvad, hvis du skal undervise i det, så har jeg en, jeg vil give dig. Så den har jeg fået i gave af Louise, og jeg linker lige til hendes butik her nedenunder. Det er ikke et reklamelink, jeg får ikke noget for det. Jeg har fået min betaling her i form af en meget, meget pæn, gul maskesnor. Så det er ikke sådan et affiliate link, men det er jo selvfølgelig en reklame, for jeg har fået en lille maskesnor i gave. De er ikke super dyre. Jeg vil købe nogle stykker. Jeg sætter ærmer i hvil, og ja, hvis jeg lige skal prøve noget på, og så videre.